Der findes altså rigtig mange måder at samle sådan en barnevognskæde her på. Men i den her video viser jeg, hvordan jeg har samlet min Daisy barnevognskæde, som er den I ser her. Jeg har de forskellige elementer, som er her, og jeg har lagt dem op sådan, som de skal sættes på. Så bruger jeg sådan nogle seleklips her, en i hver ende, fordi at jeg så kan klikke barnevognskæden på mange forskellige steder. Men du kan altså også bruge sådan en helt almindelig nøglering, eller en klassisk, jeg ved ikke engang hvad de hedder, men sådan nogle ringe her til ophæng, kan du også vælge at bruge. Og så har jeg trådet min nål her med helt almindelig bomuldsgarn, rester fra hvad jeg har brugt til barnevognskæden her, og jeg har klippet et stykke, som er cirka 3 gange længden på den samlede kæde, så jeg er sikker på at have rigeligt med garn til monteringen her. Når tingene her skal monteres, så syr jeg dem på her fra bagsiden, og jeg syr altid cirka 2/3 fra bunden. Og jeg syr hele vejen igennem de forskellige genstande. Så hvis vi tager et blad her, så cirka 2/3 op fra bunden syr jeg hele vejen igennem. Så jeg starter herude i den ene side. Så starter jeg først og fremmest med at sy ind til cirka midten af mit element her. Og så trækker jeg garnet hele vejen igennem. Og jeg efterlader lige et godt stykke her til at starte på, til at afslutte kæden, når jeg er færdig. Når jeg så har syet herind til cirka midten, så går jeg lige en maske eller 2 tilbage og indsætter min nål og syr samme vej, som jeg var i gang med inden. Men så når jeg kommer ud herover på den anden side, trækker garnet hele vejen igennem. Og så har jeg altså lavet sådan et lille sting her på midten, hvilket betyder, at blomsten ikke rykker sig på kæden her. Og det fortsætter jeg faktisk bare med mine andre genstande. Så jeg tager bladet her, cirka 2/3 fra bunden, indsætter nålen herover fra den ene side og syr ind til cirka midt på. Og så trækker jeg garnet hele vejen igennem, sådan at det sidder helt tæt op af blomsten her. Så tager jeg nålen tilbage en maske eller 2 og syr samme vej, som jeg var i gang med, og ud på den anden side her. Og trækker garnet hele vejen igennem. Og så sidder de altså her op af hinanden. Og det fortsætter jeg med alle genstandene. Når vi har bien og sommerfuglen her, så tager jeg også herude, helt ude fra bladet, hele vejen ind til midten. Det gør jeg nogle gange lige i et par steps, for at gøre det nemmere for mig selv. Først her hen over bladet og ind og ligge helt tæt med det blad her. Og fortsætter lige ind til midten her. Sådan der. Trækker garnet hele vejen igennem. Og så laver jeg mit lille sting herinde på midten. Så jeg tager lige nålen en maske eller 2 tilbage. Og fortsætter den vej, som jeg var på vej. Så ud her på den anden side af vingen herover. Og det er altså det, som jeg fortsætter med alle tingene her, indtil de alle sammen sidder på min snor. Nu har jeg fået syet alle elementerne fast her på bagsiden, og så skal jeg have sat mine seleklips her i enden heroppe. Og det gør jeg ved at tage det garn, som jeg i forvejen syr med her, og simpelthen bare lige sy den her fast i enden her. Sørg for, at den jo selvfølgelig vender rigtigt, så vi har fronten her om mod fronten. Lige nu er jeg jo på bagsiden heromme. Og så tager jeg og bare lige sætter nogle sting mellem blomsten og seleklipsen her. Så jeg syr simpelthen bare klipsen fast her i et blomsterblad. Gør jeg indtil jeg føler, at den sidder godt herude.
Og når jeg så har gjort det, så tager jeg faktisk bare og syr hele vejen tilbage på samme måde. Det vil sige, at jeg tager nålen og fører cirka halvvejs igennem elementerne og laver et lille sting her på midtvejen, og så fortsætter jeg til det næste. Og det gør jeg hele vejen tilbage igennem alle elementerne her igen. Og så nåede jeg altså hele vejen herned til starten igen. Og her skal vi jo så have monteret den anden seleklips. Og det gør jeg altså på samme måde som i den anden ende. Så jeg tager og syr rundt om et blomsterblad og seleklipsen for at være sikker på, at den bliver monteret ordentligt. Og så har vi enden her fra vores opstart, som vi jo efterlod hernede, da vi startede med at sy. Og den hæfter altså også rundt om seleklipsen, sådan at vi er sikre på, at den sidder rigtig godt fast. Og jeg sørger selvfølgelig også for at hæfte selve enden rigtig godt og grundigt, når jeg har syet seleklipsen fast her. Så jeg syr altså mange gange frem og tilbage herinde i selve blomsten, så jeg er helt sikker på, at alting sidder ordentligt, og det ikke bare lige kan rives fra hinanden. Så klipper jeg enden, og her har vi så resultatet.